og der er scoringen, den ene af Jørgen Juel Jensen. Du har en helt speciel plads i historien. Du er nemlig den første FCK-spiller, der har scoret et mål mod Brøndby. Hvordan er det så at være den første, der ligesom fået en pind ind mod ærkerivalerne? Jamen, det er jo skægt. Jeg har ikke selv spekuleret over det. Jeg tror ikke, jeg har tænkt på det i rigtig mange år. Og så lige pludselig, så kommer der en situation, hvor min søn går i skole og på noget SFO-hold med basket og fodbold. Og så kommer han hjem, og så siger han til mig, far, jeg må ikke spille finalen i basket på fredag for vores træner. Fordi han er stor Brøndby-fan, og han siger, at du har scoret det allerførste mål mod Brøndby, efter det hed FCK. Og så kunne vi ikke lade være med at grine af det, og det var selvfølgelig kun en joke, han fik lov at spille alligevel. Men det var faktisk der, jeg blev gjort opmærksom på, at det var mig, der havde scoret det allerførste mål. Spillet 18 minutter af anden halvleg. Her Brian Rasmussen hovedstød. Det var som Manneke og velplaceret Jørgen Juel Jensen. Jeg kan kun huske lidt af det, og nu har jeg også lige set noget klip fra dengang, så nu kommer hukommelsen og minderne fra dengang, det kommer frem igen. Det er en fed følelse. Hvordan tænker du tilbage på den kamp og det mål? På det tidspunkt var det jo også lokalopgør. Vi var så underdogs på det tidspunkt, fordi Brøndby var dominerende. Jeg kan huske, at der var mange tilskuere. Jeg kan huske kulissen omkring derude med, jeg tror, de havde den der med Van Halen, hvor de spillede Jump som start, til når indmarsen var der. Det gav et fantastisk kick, både til dem formentlig, men også til os som modstandere, som vi var opsatte på at give en kamp til stregen. Jeg tror, som jeg husker det, så var der en del chancer til Brøndby, specielt i første halvleg. Og sådan måske lidt kludemål, men jeg mener, det var Hans Christians, tidligere belgisk spiller, som scorede. Men det var vist meget fortjent, de kom foran. De havde en del chancer, ja. Vi var presset, og så kommer der så nogle enkelte chancer den anden vej. Og jeg tror, det var Torben Piknik, der lægger den ind i feltet til Brian Rasmussen. Og han får den dirigeret tilbage i feltet. Han havde set, jeg kom løbende. Og så havde jeg mere eller mindre frit skud for som et strafspark. Jeg tror, det var den afstand, og så kunne placere den. Der er chancen, spillet fri af, spillet til Vildford og Piknik. Og der er det lige ved, at Piknik laver standmål. Der brændte det virkelig på indspillet der, hvor Piknik er meget tæt på at passere sin egen målmand, Palle Petersen. Vi ligger jo, Brøndby og FC København ligger jo rimelig tæt på hinanden, rent geografisk. Så det var noget, man vidste godt, det var æren. Og der ville blive talt om det i lang tid, selvfølgelig inden kampen også, men også bagefter. Så det var vigtigt at komme godt ud af sådan et lokalt derby mod ærkerivalen der, og så også, fordi vi havde jo også ambitioner om, Brøndby skulle ikke være det førende hold, det skulle være os, og det må vi sige, det er der jo så også efterfølgende bevist, at det er FCK, der er det førende hold nu. Og sådan blev det med målscorer Hans Christian i billedet, manden, der bragte Brøndby foran efter et minut spil i anden halvleg, hvorpå Jørgen Juel efter 63 minutter udlignet fra FC København, uafgjort 1-1 mellem Brøndby og FC København. Jeg kan jo kun sige også til de unge spillere, der kommer frem nu. Altså, hvis de har nogle drømme og nogle ambitioner, så forfølg dem, fordi de oplevelser, der følger med, og der tænker jeg på sådan nogle ting her, det er jo det hele værd, når der har også været surt slid og hårdt arbejde. Så det her, det er nogle oplevelser, som man kan tage med sig også bagefter. Hvordan har du det med sådan, ligesom at have den der plads i historiebogen, hvis man kan sige det sådan? Jamen, jeg er da stolt. Ingen tvivl om det. Så det er da også noget, som mine to sønner har bemærket, og deres kammerater har da også bemærket, at deres far, Jakob og Janus' far, har spillet i FCK, så jeg er stolt af det, ingen tvivl.